Hej folkens, vi skal spille Eevee. Det der, ja. Okay. Ja. What are you? I'm an Jamen, human. så held og lykke til dem, der ser med. Hej. Yes. What the fuck? What the fuck, hvad er det for nogle spørgsmål? Pædofil. What are you playing now? Your name is Purple. No. Bitch. Big edge. What is it? No, bitch. No. No, bitch. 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 No, bitch. Hvorfor skal vi lige se det der? No bitch. No, bitch. Jeg kan ikke svare på det. Var det sjovt? No, bitch. Jeg kan ikke svare på det. What the fuck? Jeg kan ikke svare på det. Altså, hun stiller spørgsmål, men hun kan ikke svare på det. Ej, guys, jeg tror, vi bare skal skifte til Omegle. Kom. No, bitch. Ved du, hvad Omegle er? Nej, Det er sådan her, hvor vi kan chatte med andre. Sådan her, bare vi ikke kender. Det er bare webcam. Bitch. No, bitch. No bitch. No, bitch. No, bitch. Hun kan ikke svare på det. Mother asshole. Ej. No, Guys, det var bare sådan en lille hurtig video. Så se.